Okay, i dag fik jeg ansvaret for Karls YouTube-kanal. Derfor, fordi han er syg, så... Det gjorde han ikke, og vi skal bare... vi afgør det med en sang, okay? Han skal ikke eje min kanal. Jeg er fucking klar, mand. Men nu begynder vi på sangen, og her kommer ham der, Sigma Søren. Du tror, du har nået med din verden tog. Hver gang du flokker, bliver sur, du hopper. Men lille messe, når jeg hopper, så går det jo en sgu ikke under. Jeg ved godt, jeg går det så rimelig. 10 tur tilbage til det nullebord. Hvem er her? Sigma Søren her. Hvem er her? Sigma Søren her. Det lyder sgu skide godt. Nej, vent. Vil det så sige, at du har vundet min kanal? Vandt jeg kanalen, som sædvanligt. Nej, nu skal du komme hen til publikum, og så skal vi vise dig, hvordan man rigtig gør. Ned og læg din hund! Ja! Det er min kanal!